Ishøj Motorcenter er blevet lagt ind under Ishøj Ungdomsskole per 1. januar 2011. Og det er vi rigtig glade for, fordi det er så en del af den paraply, der er ungdomsskolen, som har rigtig mange tilbud til unge mennesker. Det her sted er jo et fantastisk sted, hvor unge kan samles omkring en interesse for at køre go-kart og alt, der handler om race. Og de ligger også og skruer på ting og sager. Det vil sige, at de bliver nogle dygtige mekanikere. Og man kan sige, at det er jo nogle rammer, man sætter for det her herude, men det er også en retning. Og når det så er sammen med ungdomsskolen, så kan vi lave flere og flere tilbud hen ad vejen, så det arbejder begge veje. Og så vil jeg også sige, at de unge, vi har herude, dem vil vi også prøve ligesom at måske ikke ligefrem sælge, men gøre erhvervslivet opmærksom på, for det er jo nogle drenge, som er meget, meget dygtige til dels selvfølgelig at køre på de der maskiner, de kører på, men også til det mekaniske. Og det må være enhver drøm, eller enhver firmas drøm at få sådan nogle mekanikerlærlinge, der kan noget, og som vil noget, og som måske bliver lidt dygtigere end de fleste. Så man kunne også lave et samarbejde der, så der ligger rigtig, rigtig mange muligheder i det sted herude. Og så kan man sige, det er også, ligesom alt andet, vi laver, kriminalitetsforebyggende. Så længe vi har dem her, kan vi påvirke dem på en god måde, og lære dem regler, og få tid til at snakke sammen. Og så er der også pædagogisk godt at være omkring en interesse, for man kan jo ikke lave pædagogik omkring ingenting. Så om det er det her, eller det er noget andet, for så vidt ikke det vigtigste, men her er der jo en interesse, hvor der kommer nogen, rigtig mange unge, er frivillige, og så kan vi lave et godt, fornuftigt stykke arbejde. Så det her sted har alt, hvad man kan drømme om i den retning. Så kan man sige, at stedet her er godt besøgt. Nu har det lige været vinter, og så falder besøgstallet selvfølgelig en del, fordi det er simpelthen umuligt at køre herude. Så laver vi andre aktiviteter med dem, men vi vil godt generelt have, at medlemstallet bliver hævet lidt. Jeg tror, det skyldes måske, at mange ikke er klar over, det er her, og hvor godt det er. Number 5. Jeg startede i 2009 med at køre go-kart, hvor der er mine venner begyndte op. Og derfor så ville jeg også gerne starte, fordi at det lød interessant. Og så ville jeg meget gerne prøve det. Jeg har en Hose, en Rotax 125 kubik go-kart. Jeg må ikke køre på den der bane, fordi banen er begrænset til 85 kubik. Derfor kører jeg i København og Roskilde, hvor jeg også kører mit løb derude. Denne go-kart koster 25.000 kroner for ny. Motoren koster 17.000 for ny. Men jeg har dog kun givet 20.000 for den, fordi jeg købte den brugt. Jeg arbejder i Bilka for at spare op til at kunne køre løb. Jeg har brugt min konfirmationspenge på at købe go-karten, da det er en sport, jeg går meget op i.
jeg kører hernede på grund af, at Ishøjs Motorcenter er en god klub, og sådan, jeg kan godt lide at gå her, og det er sjovt at køre. Og det er faktisk det sjoveste, jeg har prøvet. Jeg kører en go-kart, der hedder VTP, som kan køre noget med 50-60. Og den er meget hurtig, og sådan, den kører lidt hurtigere end nogle Honda'er, som er langsommere. Det er sådan nogle begynder-go-karts, som ikke kører så hurtigt. Når man har gået et stykke tid, så var det for med VTP. Det tog mig cirka 2 måneder eller sådan noget. Min drøm er at blive en professionel racerkører, og jeg tjener mange penge på det. Jeg kører her i Ishøj Motorcenter. Jeg kører her, fordi jeg synes, cross er en sjov sport. Ligesom alle mulige andre synes, fodbold eller håndbold er sjovt, så synes jeg bare, at motocross er det sjoveste, jeg kan finde på. Jeg begyndte her for omkring et halvt år siden. Og lige siden har jeg bare elsket at være her og køre. Det er en, jeg låner for klubben. Det koster 105 kroner at låne den heroppe. Og så i starten kan du låne alt det udstyr, du har lyst til. Men senere hen, så køber du selvfølgelig dit eget og alt det der. Senere her i livet kan jeg faktisk godt tænke mig at købe min egen crosser. Jeg har ikke nogen planer om at blive noget overhovedet. Jeg synes, sporten den er til for at være en hobby, og jeg synes, det er sjovt bare at køre. Jeg har ikke nogen planer om at blive noget som helst. Jeg synes, sport er sport, og det skal ikke gøre noget andet. Motocross er en sport, som ikke må sammenlignes med det i Danmark kendte speedway. Man kører nemlig på specielt byggede motorcykler på en meget kuperet bane, ofte med flere store hop. Banen er typisk anlagt i et bakket område, og underlaget kan variere mellem jord, sand, sten og mudder. Motocross er en uhyre konditionskrævende sport, da køreren faktisk står op det meste af løbet. Der køres løb i forskellige klasser afhængig af kørernes alder, motorstørrelse og dygtighed. Der køres også løb i særlige mikro- og minicross-klasser, også her opdelt efter alder og motorydelse. Mikrocross udøves af børn fra 3 år og op til 10 år på såkaldte laveffektmaskiner. Det er små motorcykler på 50 kubik og 85 kubik. Banerne er specielt anlagte og benyttes kun af disse klasser. Motocross på 125 kubik og derover kan dyrkes fra det år, man fylder 14. Go-kart er en motorsport, hvor kørerne konkurrerer i små racerbiler. Sporten er ofte indgangsport for kører, der senere bevæger sig videre til andre og større motorsportsklasser. En go-kart er et åbent køretøj uden kabine, men findes i modeller både med og uden styrtbøjle. Der findes mange forskellige klasser, hvoraf de største og hurtigste kører med en motorstørrelse på 250 kubik. Dog er de mest almindelige klasser på mellem 60 og 125 kubik. En go-kart-motor yder mellem 7 og 5 heste. Og på grund af totaktsmotoren skiftes der stempler og cylinder ofte. På Ishøj Motorcenter har man go-karts på 50 kubik en Honda, en VTP på 60 kubik, en raket på 85 kubik. Ordet go-kart opstod, da opfinderen af den første go-kart sagde sætningen "Let's go-kart". Go-kart kaldes ofte for kart og karting. Rikke, du er en pige, der kører go-kart hernede blandt alle drengene. Hvorfor gør du det? Fordi jeg synes, det er sjovt, og jeg kan godt lide sådan noget sport, og jeg kan godt lide det, når man kører hurtigt, og det er meget sjovt. Men Rikke, hvordan er det at være, jeg er to piger her i klubben, hvordan er det kun at være to piger mellem så mange drenge? Jeg synes, det er natur, eller sådan, jeg synes, det er fint nok, og sådan. Drengene går jo og reparerer på go-karts og alt muligt meget. Gør du også det? Ja, men jeg skal også lige have hjælp nogle gange. Er det svært at finde ud af? Ja, det er lidt svært. Hvornår var det, du startede? I november. Så du har ikke kørt så længe? Nej. Men du har tænkt dig at fortsætte? Ja, jeg har.
Og så gå op i de lidt større klasser og køre noget stærkere? Ja. Og så også lære at reparere? Ja. Hvad siger mor og far til, at du kører go-kart? De synes, det er fint, og min far han har prøvet at spørge mig tidligere, om jeg ville gå til det. Der var jeg jo lidt bange for at køre galt, jo, men nu har jeg jo prøvet det. Ishøj Mocenter er en institution for alle unge Ishøj mellem 10 og 25. Og alle kan blive medlem, og det koster 105 kroner om måneden. Og så er vi åben fra tirsdag til fredag. Fra 13 til 22, og vi har åbent hver anden weekend i ulige uger fra 10 til 17. Og der kan man komme med frit i alle de timer. Og for de 105 kroner, der kan man låne en go-kart eller en crossmotorcykel og køre i den. Og der skal man, når man får den, så er den i en god stand, og så har man selv udgiften ved at holde den ved lige i den periode, man låner den. Det er typisk et sted mellem 200 og 300 kroner om måneden for go-kart-kørende og en lille smule dyrere for cross-kørende, sådan hen over sommeren. Og i vinterperioden, der kører det ikke så meget, så der er det selvfølgelig lidt mindre. Og så ud over det, så kommer der så udgiften til benzin. Så, ja, så går dagligdagen med, at de kommer og skruer og sørger for, at udstyret er i orden, inden de går ud og kører. Og det får de selvfølgelig hjælp med. Når de har været her et par år, så er de skrabe, så behøver de ikke så meget hjælp. Så tager vi os af de nye. Og nedholdet stiller vi alle udstyret til rådighed til kørende, når de kommer og bliver medlemmer. Når man så kører et stykke tid, så vil de fleste gerne have det sig eget, for det er alligevel begrænset, hvor længe man gider at svede i det samme, som der er nogle andre, der har svedt i og sådan, ikke? Så kører deres eget. Vi har nogle gode indkøbsaftaler med de forskellige forhandlere, så køredragt til go-kart og en god styrhjelm, det kan man klare for under 1000 kroner. Og crossudstyr er lidt dyrere, men man kan vel få et fuldt sæt udrustning for 3.500 cirka. Men det er ikke en udgift, der er der lige med det samme, fordi til at starte med kan man bare låne udstyret også. Altså hvis man skal købe sin egen go-kart, så skal man nok regne med et sted mellem 15.000 og 30.000, hvis man skal have, afhængig af hvor nyt det skal være, ikke? Og det er cirka det samme med en crosser. Udover at vi kører crosser og go-kart hernede, så har vi jo en masse ture, vi tager på. Vi er årligt i Sverige og kører på ski, og vi tager ud og sejler kajak om sommeren, og tager biografen i efterårsferien og vinterferien. Altså, vi laver masser af andre ting andet end lige crosser og go-kart. Så når vejret ikke er rigtig at crosser og go-kart, så tager vi på skiture. Institutionen er nomineret til 80 medlemmer, men der er i øjeblikket 60, så der er plads til flere og nye, og vi tager imod alle med åben arm. Vil du vide mere om motocross, go-kart eller Ishøj Motorcenter på Baldershøj nr. 20 i Ishøj, kan du ringe på telefon 43 99 55 08. Du kan også sende en mail ishøjmotorcenter@ishøj.dk, og Ishøj, det er med O. Motorcenteret har også en Facebook-gruppe. Den hedder Ishøj Motorcenter.